out. En. Hallo, du skal ikke tage et video med mig, når jeg ser sådan ud lige nu. Sådan der. Hej, mit navn det er Freja Marie, og jeg er elev her på AU. Skal jeg tage i baggrunden? Ja, gør det. Hej, mit navn det er Freja Marie, og jeg er elev her på Asker Ungdomsskole. I den her video, der skal jeg vise jer mine 5 forskellige valgfag, så følg med. Mandag eftermiddag, der har jeg dykning som valgfag, og her lærer vi noget praksis i vandet. Vi er ved at tage et dykkercertifikat, som vi så skal til Maldiverne for at bestå. Men der er selvfølgelig også noget teoretisk, som vi bruger nogle aftener på en gang imellem, hvor vi skal ind og besvare nogle tester, hvor vi sådan, ja, ligesom skal bestå for at kunne komme til Maldiverne for at få det her dykkercertifikat. Hver i vandet laver vi nogle øvelser, som også hænger sammen med det, som vi har læst, inden vi skulle op til de her tester, så man ligesom kan få både praktisk og teoretisk inden testerne. Om tirsdagen har jeg så det valgfag, der hedder Guitar for Alle, hvor vi delte op i 3 hold, øvede, let øvede og nybegyndere, hvor jeg så er på det hold, der hedder let øvede. Og fordi jeg er på let øvede, er fordi jeg også havde guitar inden jul. Onsdag der har jeg så håndbold som valgfag. Tænk hurtigt! I dag, hvor filmen den er optaget, der har vi ikke rigtig håndboldtræning, men det er, vi har prøvet at lave lidt øvelse, som vi plejer. Normalt plejer vi bare at lave en opvarmning, hvor vi enten leger eller bare afleverer bolden til hinanden. Og så ellers laver vi nogle skud på mål, og det er der værd. Og det øver angreb og forsvarsøvelser. Selvfølgelig så har vi en seriøs træning, men der er også altid plads til sjov og lege. Torsdagen der har jeg så handmade, og det er primært, hvor vi syr en masse ting. Altså, man må selv vælge, hvad man må lave, og det er ofte sådan tøj, vi laver til os selv, og det er også vildt hyggeligt.